Hej så alle sammen. Vi er ude på en kirkegård klokken 23. 23:25. Ja, sådan cirka. Vi er sådan cirka til klokken 12 eller sådan noget. Vi kører i hvert fald klokken 12. I skriver, hvis I hører noget uhyggeligt. Vi er herinde. Jeg ved godt, der er ikke lys, men det er på grund af... Okay, jeg kan godt holde lommelygten, hvis du ikke gider. Nej, det skal nok. Okay. Så er vi herinde. Lys. Ja. Creepy. Okay, den har selv lys. Så den kan finde. Ja. Vi skal også på senere. Ja, men min telefon har lys på. Det er pisseklam. Jeg kan huske fra sidste gang, vi var her. Det var så ikke noget, vi filmede. Der så vi en eller anden mand stå deromme bagved. Det burde du ikke se nu, mand. Stop med at lyse med ansigtet. Det var bare på det flagstang. Fuck. Jeg fik også. På. Det var, når vi hørte noget metal klirke. Sådan en ding. Men inden vi gik herind, så jeg den. Altså nu må Kommer jeg... det overfra? Ja, hvis du lige kigger herover. Sådan. Nå, men jeg ved hvorfor der er flag herover eller et sted. Ja, jeg kan se det. Ja, godt. Ja, det kommer også herovre. Nu har du kæft, kom nu. Og det er ikke noget, der skal... Det er ikke noget, man skal gøre derhjemme, medmindre man har lyst. Men mindre man er sindssyg. Men mindre man er føler, sindssygt eller dum som os. Der engang dukke, der sad derinde. Ej, fuck, det kan jeg godt huske. Så kan jeg også huske, vi bankede på derovre. Og så var der nogen, der bankede indenfra. Jeg kan godt... Okay, vi skal ikke være kyllinger. Nej, det skal vi ikke. Så løber vi inden 2 minutter. Hvad er der? Skal vi lave ligesom da vi er, hvor vi laver 24 timer uden kirke? Skal vi gøre det? Ja, ikke nu, men bare senere. Ja, på et eller andet tidspunkt. Ja, når vi bliver lidt ældre og bestemmer, hvor man gerne vil sove. Tager et telt, og så fortæller vi vores venner om, hvad skal vi lave som en konsekvens? Og skal vi ud. Ja. Der er næsten gået 3 minutter, mand. Og der var fint. Der er et eller andet, der gravet op der. Nej, jeg tror bare, det er blomster. Det er bare noget græn. Hvil i fred. Hvil i fred. Han døde i 2011, der hvor jeg blev født. Jeg tror det. Poul Ingvar Rasmussen. Jeg vil sige, hvis du ser den her, så... Men det gør han ikke. Og Grete Rasmussen. Det er 2011. I det år, hvor vi var født. Fuck, nøjeren. Det kan godt være, at det ikke er nøjeren for jer, men for os er det fucking nøjeren. Det var bare en fugl. Jeg fik chok, der var et fugl, der fløj. Bare selv prøv at gøre det her, så ved I, hvor nøjeren det er. Klokken 23:25. Klokken er faktisk helt præcist 23:32. Fuck man, den der plante, der stod der, ikke? Jeg tror, det var et halvt ansigt. Men jeg prøver at blive ude med lys. Men, okay, man kan ikke se noget. Okay. Du skal ikke lyse med ansigtet, det er pisse til. Undskyld. Toiletter derom, det var der, hvor vi så ind. Og det var altså for 3 måneder siden. Hvor skal vi gå her? Okay. Over til kirken? Ja. Okay, så gør vi det. Nu går vi over mod kirken. Du skal jo vise mig på billedet. Kom. Nu går vi over mod kirken. Den er lige herovre, så lad os gå afsted. Og hvis I vil se en video, hvor vi besøger et andet skræmmende sted, Men jeg hader det her. så like og subscribe. Et hjemmesøgt sted måske. Ja, det kunne faktisk være hyggeligt nok. Hyggeligt nok at besøge en hjemmesøgt sted. Hihi. Bro, jeg blev skræmt der. Jeg troede, så var det ansigt, men det var en fucking plante inde i et fucking... Ja, så ved I, hvor skræmt vi er. Der er en bænk der. Hvor? Det var den der...
Det der, det var porten, hvor vi bankede, og så blev der banket indenfra. Skal vi banke igen? Nej. Hørte du også det? Ja. Jeg hørte nogen snakke. Du lyser mig i øjnene. Det var fordi, at der er nogen, der har et vindue åbent. Der er nogen, der er vågnet derovre, der er lys. Nogen, der er vågnet dernede. Nogen, der er vågnet derovre. Hvad var det? Nogen, der er vågnet derovre. Lys lige derovre igen. Hvad? Der var sådan en kors, jeg troede, der var en, der stod. Ja. Altid. Ja. Når der er gået 8 minutter, så slutter vi. Ja, vi har ikke så lang tid tilbage. Nej. Forresten. Og det kan også være, at den stopper uafbrudt, men det er fordi, vi kan sætte mig plads på telefonen. Ja. Det er det, der er sket med 2 andre videoer. Jeg har bare glemt at sige det. Bro, jeg hørte det her bag os. Der er kun 2 minutter tilbage. Hold. 2 minutter til klokken, den er 24. Nej, vi se. Før det der er ude. Men der ikke sker så meget, men for os sker der virkelig. Så det gør jeg ikke at høre det, men... man får kuldegysninger af det her, mand. Men det er også hyggeligt at se, hvor mange... Ja, det er ikke hyggeligt, men... Jeg bliver ved med at høre det. Nogen, der løber rundt om os. Bro, du freaker mig ud. Nu skal ikke genlyde det her. Det